Thomas Warberg. I know. Hey Thomas, talentpris. Det er dig, der skal tegne fremtiden. Det er dig, vi skal regne med. Det er dig, der skal vise, hvor vi skal hen. Hvor lang tid må jeg lave? 4 minutter? Okay. Så vi skal i gang. Jeg er enormt fascineret for tiden over de her mænd. Enten så er I dem selv, eller så kender I dem. De her mænd, som hader Valentinsdag. Og hader Valentinsdag er et godt hjerte. Når man nævner Valentinsdag for de her mænd, reagerer de sådan her. Hvad er det for noget kommercielt pis? Prøv lige at høre. Jeg kan kraftedeme godt vise min kæreste, jeg elsker hende hver dag. Og der er fandme ikke den lortefirma, der skal komme og hive sådan et lortekoncept noget hoved på mig. Jeg er ikke nogen idiot. Jeg bestemmer fandme selv, når jeg bruger penge. J-dag. Min kæreste sagde for nyligt noget af det mest ulækre, jeg nogensinde har hørt et menneske sige i hele mit liv. I stedet for at sige, at hun havde menstruation, sagde hun, jeg surfer på det røde hav. Det var så ulækkert, jeg var tæt på at trække mig ud. Altså, jeg brød mig ikke om det. Altså, det var meget, meget ubehageligt. Hun brokker sig for tiden over, at jeg bruger for meget iPhone. Og jeg tror, det kulminerede sidst vi var i seng sammen, og jeg prøvede tilfredsstille hende ved at gøre sådan her. Selvfølgelig bedre end dengang, vi havde tryktelefonen sådan. Eller i gamle dage med drejetelefon sådan. Eller i helt gamle. Altså, centralen! Jeg skal bruge Lyngby! Alder! 1682! Poulsen! Poulsen! Kom ind! Poulsen! Og jeg skal slet ikke starte med at fortælle jer om brevduerne. Dyrplageri, det var, hvad det var. Jeg talte på et tidspunkt med en pige, som læste lingvistik. Lingvistik, som er læren om danske dialekter og... Men hun fortæller mig så, at rigsdansk, det er nordsjællands dialekt, som vi har valgt at sige, om så er det, vi taler, og det, vi skriver. Og vi har ikke valgt det af en grund. Vi har bare sagt, nej, hvorfor ikke? Kan du række med juicen? Og det vil sige, rent teoretisk, så kunne alle vores bøger være skrevet med hvilken som helst dialekt, for så kunne det have været rigsdansk. Det vil sige, rent teoretisk kunne vi have haft en Harry Potter-lydbog på sønderjysk. Det ville jeg have elsket at høre. Bare kunne lave den der. Play. Det sker for Harry Potter, da han boede i under en trappen. Han er troldmand, vi ikke jo et selv jo. Så en dag får sådan en brev, når det er Hogwarts. Det er sådan en trulleskud afsted. Han må ikke komme afsted, fordi dødslutte fanden med, ved hvorfor at læse alle bøger. Men der er også kun en af Hagrid. Han er fanden nede med stol, man tror han var tysker. Og til ham med under afsnit i Hogwarts Express, det er sådan en tog, det køber bare stærkt. Der møder han så Ronny Weasley og Hermione, de er jo bare gode venner. Men hele tiden har sådan en i panden, fjenden det er Voldemort, han er æder med hele tiden, han er dum i kopf. Så møder han så Dumbledore, han er fanden nede med dygtig. Han har sådan en trullestav. Den er ben, jeg ikke mere sådan trull. Så var en ro og en høn. Tada!